Indtil videre har jeg bare sagt rigtig hjertelig velkommen til vores årlige vinterseminar, som jo i år handler om religion, konflikt og frisættelse. Og med det der mener vi, at vi vil prøve at tematisere forholdet mellem religion som en privat praksis, der holdes i det private rum, og som ikke nødvendigvis skal ud i det offentlige rum og blande sig i samfundsdebatten og sætte en samfundsdagsorden. Og eller er religion snarere en, netop ligger det i religions natur, at den er en samfundsideologi også, og at den selvfølgelig både kan og skal, og måske virkelig ikke kan andet end at blande sig i samfundsdebatten og være med til at forme samfundet og være med til at påvirke samfundet. Så det er sådan, det er det felt, vi vil operere, og vi har jo helt tilbage fra Luther diskuteret det her i Vesteuropa. Luther havde hans to regimenter lærer, hvor han den kan tolkes forskelligt, men nogen tolker den sådan, at samfundet er delt op i to, og religion og politik skal grundlæggende være adskilt. Så det har også en hel del at gøre med, hvordan tolker vi Luthers toregimentlærer. Vores første opbeholder, det er jo Nasser Carter, og I kender jo Nasser Carter, det gør alle danskere. Han har en lang karriere, utrolig mange uddannelser og været med i utrolig mange partier. Og, så jeg vil sige to ting om ham, som jeg ikke vidste, før jeg begyndte at sidde og læse om ham. For alt det andet har været i fjernsynet. Den ene det er, at der faktisk, nu skal vi jo have højt smørbrød her til frokost 12.45. Jeg ved ikke, om Nasser kan nå at være med. Det må han lige overveje. Desværre opdagede det først for et par dage siden, for ellers så ville jeg have fået køkkenet til at lave en Nasser Carter smørbrød. Det findes der nemlig. Det er med hummus og lamme, bacon og roast beef. Ja. Og så er man der ved at være virkelig velintegreret i det danske samfund, når man får sådan en opkald efter sig. Den anden ting, det er, at han har været Danmarksmester i karate og har et todannet sorte bælte i karate. Det vidste jeg heller ikke. Det er 20 kilo siden. Det er 20 kilo siden og 30 år siden. Men jeg vil starte med at læse op, fordi jeg har fundet en artikel, som Nasser Carter skrev for nogle få dage siden. Det er en beskrivelse af en rejse, han var på til Jerusalem. Og nu læser jeg sådan lige de mest dramatiske citater op for at sætte lidt gang i det hele. Det er om hans oplevelser i Jerusalem, og han skriver blandt andet: "I fødselskirken i Bethlehem, hvor jeg tager mig til hovedet, når jeg ser de russiske pilgrimme, der ligger og skaber sig, mens de græder om kap højlydt og kysser den lille metalstjerne i gulvet, hvor Jesus skulle være født. I Nablus stod jeg uden for en moské, og jeg tog en mand, der var ved at vaske sine fødder, inden han skulle ind og bede, men pludselig blev han i rette sat af en anden, fordi han ikke begyndte afvaskningen med den højre fod. Hvor er det dog ligegyldigt?" Og videre så siger du, at jeg synes også, jøderne, for eksempel, de går alt for meget op i det med omskæring, som om kun omskæring sig selv er lige med det at være jøde. Jeg ved godt, det var en pagt, Abraham indgik med Gud, men det kan jo ikke være meningen med livet. Og du slutter artiklen med... Du skal lade de her ortodokse med. Ortodokse, ja. Rigtigt. Jeg er generelt træt af religion, for den bliver ofte katalysator for nogle alt for menneskelige instinkter, og det er ikke de gode. Der er alt for meget selvhævdelse og fordømmelse. Og det er muligvis et paradoks, men lige så meget som religion hænger mig ud af halsen, lige så stor sympati har jeg for den personlige tro, spiritualiteten. Og lige så meget som den tossede og fanatiske religionspraksis frastøder mig, lige så rørende synes jeg, det kan være, når man ser inderligheden og ydmygheden hos mennesker, der søger håb, trøst og mening. Hvis jeg er noget lige nu, så er det en tvivler, men det er jeg til gengæld oprigtigt. Så, værsgo. Tak skal du have. Ja, god formiddag og tusind tak for indbydelsen. Jamen, jeg har været dynamisk og i bevægelse hele mit liv. Og har allerede besluttet mig for, at der på min gravsten skal stå fortil selvfølger. Så jeg bliver ved med at bevæge mig. Jeg har bevæget mig fra at starte en koranskole, har været det, man kan kalde for ortodox muslim. Så er jeg gået over helt på den anden side og begyndt på et tidspunkt at bekende mig til det, som Søren Krarup kalder for demokratisme. Demokrati er min religion. Og da min far han død, der gik det op for mig, at der er meget imellem himmel og jorden. Og jeg begyndte at blive mere nysgerrig i forhold til skabelsen. De åndelige spørgsmål. Hvem er vi egentlig? Hvorfor er vi her? Hvad er meningen med det hele? Er der et liv bagefter?
og er blevet meget mere tolerant og åben over for det åndelige, det religiøse, så længe man ikke overdriver, og så længe man ikke insisterer på, at man har vetoret, altså det religiøse har vetoret, og det skal diktere samfundsindretningen. Det er i hvert fald noget, det er overordnet i forhold til mit oplæg. Men jeg vil gerne lige starte fra begyndelsen og fortælle historien om min far, som har været afgørende i forhold til mit syn på religion, tro og det religiøse. Min far var oprindeligt fra Palæstina. Da staten Israel blev oprettet efter en delingsplan i FN, hvor jøderne skulle have en del af landet, Israel, og så skulle araberne, palæstinenserne, have en anden del, Palæstina. Araberne sagde nej til fredsplanen af forskellige årsager, og der opstod den første krig imellem Israel og de arabiske lande, og efter våbenhvilen, der sker der det, at palæstinenserne ikke får deres egen stat, men de arabiske nabolande går ind og besætter det, der skulle have været Palæstina. Altså Egypten går ind og kontrollerer Gaza, og Jordan går ind og tager kontrol med Vestbredden og Øst-Jerusalem. Og så står palæstinenserne uden noget. Så jordanerne tog kontrol med Vestbredden og Øst-Jerusalem, og de palæstinenser, der blev boende på Vestbredden og Øst-Jerusalem, de blev gjort til jordanske statsborgere. Og det kan man også se i dag, når man kommer til Øst-Jerusalem og Vestbredden. Der møder man palæstinenser, der også er jordanske statsborger. Øget på de rejser, jeg tager med akademiske rejser til det hellige land to gange om året, der besøger vi samaritanerne. Der er kun 715 tilbage af dem i dag. For en 15 år siden, der var de helt ned på 400. Og så måtte de importere 25 ukrainske kvinder, der er konverteret til samaritanisme, nu er de oppe på 715. Og de betragter sig selvfølgelig som de ægte jøder, og de er ikke begejstret for templet i Jerusalem, for dem der er Kerasimbjerget, der hvor de befinder sig, det er det helligste af det helligste. Men de har faktisk tre statsborgerskab, jordansk, palæstinensisk og israelsk, og de kan stemme til tre valg. Det jordanske valg, det palæstinensiske valg og det israelske valg. Men tilbage til tempel, de der to moskéer oppe på Tempelbjerget, de bliver den dag i dag vedligeholdt af den jordanske kongefamilie. Det der hedder Waqif, der hører ind under Jordan. Så min far og hans familie, de blev gjort til jordanske statsborgere. Og i 1959, der var min far ind og aftjene værnepligten under den jordanske hær. Og så forsøgte min fars militærenhed at vælte kong Hussein. De syntes, han var passiv i forhold til Israel, så de forsøgte at vælte ham. Det lykkedes ikke at vælte kong Hussein, så flygtede de alle sammen til nabolandet Syrien, og min far flygtede med. De blev dødsdømt alle sammen in absentia, det blev min far også, og så kunne han ikke vende tilbage til Palæstina/Jordan. Så han blev boende i Syrien. Der mødte han min mor, som var syrer, og fik fem børn med hende, og jeg er den ældste af de fem børn. Så jeg har både familie i Palæstina, men også familie i Syrien. Selvom min far kom fra et naboland, så blev han kaldt for Al-Rarib, det betyder den fremmede. Og min mor blev kaldt for hende, der giftede sig med den fremmede. Og vi var børn til den fremmede. Og egentlig er det noget pjat. Indtil 1. verdenskrig, der var ikke noget, der hed Syrien, Libanon, Irak osv. De lande er blevet til efter 1. verdenskrig, men nu går man meget op i, nu er man libaneser, syrer osv. Og det er også derfor, hvis I kender nogle palæstinenser og spørger dem om mig, så siger de, Nasser er ikke ægte palæstinenser, hans mor er syrer. Hvis I kender syrer og spørger mig, Nasser er ikke ægte syrer, hans mor, han svarer palæstinenser. Og det er derfor, jeg for mange år siden sagde, I kan rende mig, nu er jeg dansker. Men min far, han kunne ikke få arbejde osv., så tog han til Tyskland i 1969. Vi blev boende i Syrien, og derfra kom han til Danmark, fik et arbejde i Kødbyen i København, blev glad for at være her, og så blev vi familiesammenført 5-6 år efter.
Det vil sige, højdepunktet i min fars liv, det var kong Hussein, der dødsdømte ham. I 1998, der var jeg kommunalpolitiker i Københavns Kommune, borgerrepræsentant, og der fik vi at vide, at kong Hussein og hans kone dronning, de ville komme på officiel besøg til Danmark. De vil besøge kongefamilien, og så vil de komme til rådhuset og hilse på os borgerrepræsentanter. Det var den 2. maj 1998. Og vi jo 52 borgerrepræsentanter, så vi fik at vide over overborgmester Jens Krammer Mikkelsen, I må gerne tage en ledsager med den dag. Så jeg tog hjem til min far og sagde, vil du møde kong Hussein? Så sagde han, det vil jeg da gerne. Jeg vil faktisk ind og takke ham for dødsdommen. For det er jo ikke godt, det er ikke godt det hele. Men 14 dage før kongebesøget, så blev min far syg og indlagt. Han havde svagt hjerte, astma, vand i lungerne. Og han blev ved med at sige til hospitalspersonalet, jeg skal udskrives den 2. maj. Jeg skal møde kong Hussein. Han fik at vide, du er for syg, du bliver bare her. Et par dage før kongebesøget, så blev min far frisk som aldrig før. Og lægerne sagde, hvis du er lige så frisk i morgen, så bliver du udskrevet. Og det var han. Så han blev udskrevet klokken 9 om morgenen. Kongen skulle komme klokken 11 til rådhuset. Så jeg kørte ud til Rigshospitalet, kørte min far hjem. Han gik i bad, tog pænt tøj på. Og så tog han det eneste slips, han havde. Det var et slips, han havde fået fra L.O. Der stod L.O. hele vejen ned. Og så kørte vi til rådhuset. Og så fik jeg overborgmester Jens Krammer Mikkelsen. Jeg fortalte ham om min fars baggrund til at præsentere min far for kongen. Han fortalte ham, hvem han var. De omfavnede hinanden og grinede højt og syntes, det var sjovt det hele. Min far hilste på dronning Margrethe og dem alle sammen. Og han var meget, meget begejstret. Han sagde til mig, det er min livs største dag. Kør mig ud til mine venner, jeg skal ud og pralle. De opholder sig i nogle baglokaler, det gjorde de i hvert fald dengang, pensionerede, hvor de sad og spillede kort hele dagen, drak myntete og så mavedans på video, og så brokkede de sig over Danmark, danskerne og deres egne børn, som de ikke så meget mere. Så kommer min far og fortæller dem om oplevelsen, og han har mødt alle de der folk, og de bliver meget, meget begejstrede. Lige pludselig så er Danmark det bedste land i verden. Jo, nogle af de mest danske, jeg har mødt, det er nogle af de indvandrere, jeg kender i Danmark, når jeg møder dem i deres oprindelige hjemlande. Dernede, der opholder i Danmark som et paradis. Næst sidste stop før paradiset. Og det bliver de ved med at sige, indtil de kommer tilbage til Kastrup Lufthavn. Så begynder de at brokke sig igen. Men dernede, der ophøjer man Danmark som et paradis. Og det gjorde de også den eftermiddag. Så kørte jeg min far hjem, og når min far han blev nostalgisk og tænkte på Palæstina og sin egen landsby, så fik han altid lyst til kombinationen af fetaost og vandmelon. Så vi købte fetaost og vandmelon og gik op og spiste fetaost og vandmelon med min mor. Og jeg tilbragte resten af aftenen med den, og så kørte jeg hjem sent aften. Næste morgen tidligt, der ringer telefonen. Min mor ringer og siger, far er død. Han var ikke stået op til morgenbønnen. Det undrede hende. Hun var gået ind for at vække ham. Han var død. Det gjorde dybt, dybt indtryk på mig. På det tidspunkt, der var jeg bare træt af religion, det religiøse osv., og bekendte mig til demokratisme. Men da min far han død, der gik det op for mig, at demokrati er jo den bedste styreform, og der er ikke noget bedre, og jeg har tatoveret det overalt. Og det er også det, jeg siger, når jeg optræder i de arabiske medier. Løsningen på al jeres elendighed og problemer, det er demokrati. Kom i gang med indførelsen af retsstaten, og så får jeg nogle gange at vide af mine ikke-demokratiske opponenter, at vi kan ikke bruge demokrati til noget, det er vestligt. Og så siger, det er lige meget, hvem der har opfundet det. Hvis ideen er god, så er det lige meget, hvem der har opfundet ideen. Altså, det svarer jo til, at nogle vesterlændinge, hvis de ikke bryder sig om araber, så siger de, vi gider ikke at bruge arabertallene. Jamen altså, hvis ideen er god, hvad er problemet? Jeg går tilbage til romertallene, der er ikke nul der, det er jo et problem. Så ideen er det vigtigste. Men det gik op for mig, at der er demokrati kommer til kort,
og har sine begrænsninger, når det handler om livets store spørgsmål. Demokrati kan ikke give trøst, demokrati kan ikke give sjælesorg, demokrati kan ikke give svar på de åndelige spørgsmål. Og lige siden har jeg været meget nysgerrig og åben i forhold til det tro og det religiøse. Så jeg tror på en skaber, men jeg er ikke religiøs. Og jeg er i gang med en bevægelse, og jeg ved simpelthen ikke, hvor jeg ender. Men jeg er enormt nysgerrig, og det er også derfor, jeg har også forsøgt at dybe mig i kristendom og lidt i jødedom. For jeg er nysgerrig, jeg vil gerne komme tættere på livets store spørgsmål. Jeg ved godt, man ikke kan få eksakt svar, men jeg er nysgerrig i forhold til de her spørgsmål. Men hvis vi går tilbage til begyndelsen, da jeg var i, da vi boede i Syrien, før jeg startede i en rigtig skole, der gik jeg i koranskole. Hvad betyder koranskole? Det betyder, man kommer i moskeen 2-3 eftermiddag om ugen, sætter sig i en rundkreds rundt om imamen, og så er der flere ting, man skal lære i koranskolen. Og på et tidspunkt, så bliver man det, der hedder khatm, det vil sige, man har fuldendt koranen. Så jeg kunne koranen næsten som 11-årig. Næsten udenad. 6.616 vers, 114 kapitler. Det var noget af det, vi lærte i koranskolen. Men jeg vidste bare ikke, hvad jeg kunne, fordi det er jo sådan, at koranen er skrevet på oldarabisk. Det er langt fra det moderne arabisk, som vi taler i dag. Men koranen er skrevet i rimform, og derfor er det meget nemt i gåseøjne at huske koranen udenad. Det svarer til at huske salmebogen udenad. Så det kunne jeg som 11-årig. I koranskolen, der lærte vi også om skabelsen. Vi lærte om, fra man bliver født til man dør, der er en engel, der følger en hele livet og registrerer alt ned med henblik på dommedagen. På dommedagen, der bliver sjælen genforenet med kroppen, og så skal vi stå til ansvar for vores handlinger. Har man levet optimalt islamisk liv, så kommer man i paradis og lever et evigt liv, lyksaligt liv. Har man levet et syndigt liv, så kommer man i helvede og bliver brændt i al evighed. De eneste, der undgår dommedagens regnskab, fik vi at vide, det er martyrerne. Det, der er enigheden om blandt muslimer, men der er ikke enighed om, hvem er martyrer. Altså, når man kommer til Ramallah i dag og besøger Arafats grav, så står der martyren Arafat. Men han døde jo ikke som martyr, men han bliver kaldt for martyren Arafat. Så martyrbegrebet er enormt bredt. Men der er enighed om, at martyrerne kommer direkte i paradiset. Så det var det indhold i bagage, jeg kom med til Danmark. Jeg kom som 11-årig. Efter halvandet års sprogundervisning, så kom jeg ind i en dansk 7. klasse. Mit dansk var ikke godt nok, så jeg fik halvskema, madlavning, formning, gymnastik og sløjt. Det var først i 8. klasse, jeg fik fuldskema. Tog 8. 9. og 10. kom i gymnasiet. Og der blev jeg udfordret på gymnasiet i forhold til min barndomstro. På gymnasiet der lærer man at være kritisk, sætte spørgsmålstegn ved tingene. Vi blev introduceret til religionskritikerne. Jeg lærte Nietzsche at kende i gymnasiet, Feuerbach, Gud er død, Georg Brandes, Voltaire. Jeg fik det ene chok efter det andet. Der blev jeg udfordret, for jeg var ikke vant til, at man satte spørgsmålstegn ved de her ting. Og derfor, efter jeg blev student, der begyndte jeg at bevæge mig langt væk fra min barndomstro og begyndte at bekende mig til det, der hedder demokratisme. Men nu er jeg i hvert fald over tilbage til det, der hedder en ærlig tvivler midt i en proces. Jeg tror på, der er en skaber, men jeg tror ikke på, jeg overholder ikke de religiøse ritualer. Så jeg har ikke problemer med, at religion spiller en rolle. Privat, men også offentligt og i det offentlige rum. Tidligere, der gik jeg ind for en total og skarp adskillelse mellem de her to ting. Men jeg lavede en bog sammen med Katrine Lilleør, der hedder Tro mod tro. Jeg lavede også en bog sammen med Ben Melcher, der hedder Modsætninger mødes. Men den Tro mod tro, der gjorde Katrine mig opmærksom på, så sagde hun, jamen hvorfor vil du adskille stat og kirke? Og det er fordi, jeg vil have en adskillelse mellem religion og politik. Og så sagde hun, jamen,
det du gerne vil, bliver, er faktisk til stede i Danmark, fordi det, at stat og kirke er flettet ind i hinanden, det er faktisk med til at sikre, at der ikke er en sammenblanding mellem religion og politik. Så indtil det tidspunkt, der var jeg ja, den holdning, vi skulle gøre som Sverige og adskille stat og kirke. Men så sagde jeg, jamen hvad endemålet med det, det er, at religion og politik ikke skal sammenblandes. Og så sagde jeg, jamen den ordning, vi har i Danmark, den er faktisk med til at sikre det, du gerne vil. Og derfor ikke længere tilhænger af adskillelse af stat og kirke. Og slet ikke efter de svenske erfaringer, også når man læser Göran Perssons bog i erindringer, om han mener, ham der var statsminister i Sverige, det var den største fejl, man begik under hans tid. Det var, man adskilte stat og kirke. Jeg har stor respekt for den danske folkekirke, og det folkekirken har bidraget med. Og jeg synes faktisk ikke, at den danske folkekirke, og jo det kristendom i Danmark, der har bidraget rigtig meget til den danske samfundsudvikling, får kredit nok for det, man har der er blevet bidraget med. Jeg skriver i min bog, Bekendelser fra en kulturkristen muslim, der, jeg var ude og holdt nogle juleforedrag, og jeg stillede det samme spørgsmål igen og igen, der hvor jeg kom. Hvad er den vigtigste danske religiøse kristne højtid? Jeg synes, der var lidt for mange, der sagde julen. Og så tænker jeg, hvis man ikke ved, det er påsken og uden påske, en kristendom, så er den helt galt. Og der påstår jeg, hvis man opstiller tre danskere ved siden af hinanden, en muslim, en kristen og en jøde, og stiller den basale spørgsmål i forhold til deres religion og tro, der vil jeg hævde, at den danske kristne vil falde helt igen. Min påstand det er, at danskerne er himmelråbende uvidende om deres egen religion og tro. Og jeg synes faktisk, det er et problem, især i en tid, hvor man bliver udfordret, også af en religion, der er meget udadvendt og meget demonstrativ. Og der er det sådan, jeg kender mange muslimer, der siger, at danskerne har ingen religion. De har ingen Gud. Og så spørger de, hvorfor siger du det? Og så er der nogen, der siger, jeg kan ikke se noget. For nogen, der er ting, der ikke er synlige, de er ikke eksisterende. Og der siger, indimellem er man nødt til at skære sin egen tro og religion i pap og gøre det synligt. Så folk er, især de religiøse, de faktisk meget, har meget mere respekt for det, end at man holder det så tæt ind til kroppen. Men jeg har også iagttaget, at altså for en, er det ikke Gunnar, der har skrevet en bog, der hedder Da Gud kom tilbage ind fra gulden, altså for, hvad hedder det, for en 10-20 år siden, der rødme man, når man sagde, at man tror på Gud, man går i kirke. Det oplever jeg ikke, man gør så meget mere, men alligevel savner jeg lidt mere dybde i forhold til ens tro og religion. Fordi hvis man ikke kan forklare det, så kan man heller ikke forsvare det. Og derfor er det vigtigt, synes jeg, at man går meget mere i dybden. Altså, jeg har fået en masse positive aha-oplevelser ved at forsøge at gå i dybden med kristendom. Og selvom jeg har forsøgt, så betragter jeg mig ikke som ekspert i kristendom, men jeg har i hvert fald fået en større forståelse for kristendom. Og jeg er blevet inspireret i forhold til mine idéer om en reformation ved at sætte mig ind i den luthersk-evangeliske form for kristendom. Og på et tidspunkt, der skrev jeg en analyse i Kristeligt Dagblad, hvor jeg skrev, det burde være obligatorisk i muslimske teologuddannelser, at de også får noget kristen teologi. Fordi min påstand er også, at der er en masse uvidenhed fra muslimernes side om kristendom. Min påstand er, at 99,9% af muslimerne ved ikke, hvad treenighed går ud på. Nogle tror, som jeg troede tidligere, det er tre forskellige guder, og det kolliderer så med monoteismen. Men da jeg fandt ud af, hvad det går ud på, at Gud kommer på et tidspunkt ned i øjenhøjde med mennesket, og bliver ved med at være ved mennesket via Helligånden, så tænkte jeg, at det der er en smuk tanke, som jeg ikke havde tænkt tidligere. Men det var først, da jeg begyndte at fordybe mig i det. Det gik også op for mig, jamen det vi kalder for velfærdsstat i dag, i øvrigt også inspireret af det, som Tim Knudsen har skrevet, jamen meget af det startede i kirken, altså fattighjælp, sundhed, undervisning. Og i Danmark har vi ikke haft så mange kirkekampe mellem stat og kirke. Der har faktisk været et større samspil end
modspil. Og så siger jeg, hvorfor fordyber man sig ikke lidt mere i det? Og hvad hedder det? Og giver kirken kredit for det. Det jeg også har lært ved at sådan forsøge at gå i dybden med kristendom, det er, altså jo mere jeg gik i dybden med kristendom, jo mere gik det op for mig, hvad der galt med min egen barndomsreligion, islam. I bekendelser fra en kulturkristen muslim, der laver en sammenligning mellem islam og kristendom som to huse. Og jeg siger, det muslimske hus var for 1000 år siden et flot hus, flot slot. Hvis man kommer til Sydspanien, Cordoba, Alhambra, Granada, der vil man kunne se muslimernes positive fingeraftryk i forhold til civilisationen. Ord som sukker er arabisk, gummi er arabisk, alkohol. Muslimerne bidrog med rigtig, rigtig meget for 1000 år siden til civilisationen. Men det muslimske hus eller slot er igen tiden, og især de sidste 50 år, især efter islamisme, politisk islam, er begyndt at komme på fremmarch. Der er det muslimske hus, det har udviklet sig til at blive et håndværkertilbud. Alt er gået i stykker. Islam er i dyb krise, og derfor er der virkelig behov for en revolution, reformation. Altså, jeg plejer at sige revolution og ikke reformation, fordi så vil man sammenligne den med den kristne reformation. Det vi har brug for, det er ikke en til en reformation som fra kristendom, men en revolution også, hvor vi kan udfordre rammerne. Og der kan vi hente inspiration fra det kristne hus. Det kristne hus, siger, var et hus, der har haft sine problemer. Altså antisemitisme startede faktisk i det kristne hus. Især efter kejser Konstantin den Store gjorde kristendom til romerrigets statsreligion. Og der begyndte antisemitisme at starte der. Og så har det udviklet sig på en måde, hvor alle de der antisemitiske fordomme og myter osv. er faktisk blevet overtaget af islamisterne. Uforandret. Sten Nørskov og jeg, vi lavede et tv-program. Vi lavede arabiske stemmer. Så lavede vi et tv-program, hvor vi var ned og skulle lave et program om de sidste jøder i Egypten. I 40'erne, der boede 100.000 jøder i Egypten. Da vi var dernede, der var der kun 11 tilbage. 8 i Kairo og 3 i Alexandria. Og de var kvinder alle sammen, ældre kvinder. Og lederen af det jødiske samfund, det er en kvinde, der hedder Magda Harun. Og hun blev gjort til leder, fordi der var ikke mænd. Og hun var den yngste, og som de andre sagde til hende, du er den eneste af os, der kan gå på to ben. Så hermed er du leder. Og hun gjorde det faktisk fremragende. Så skulle vi lave et eksperiment. Vi gik ind i en boghandel. Vi kendte resultatet, men vi skulle have det på film. Jeg spurgte boghandleren, har du Hitlers Mein Kampf på arabisk? Så sagde han, ja, det er en bestseller. Og så tog jeg den og kiggede i den. Og så spurgte jeg ham, hvem køber den? Så sagde han, det gør de fuldskægge. Så sagde han, kommer de ikke tilbage og kræver pengene, når de har læst den? Så sagde, hvad mener du? Så dengang jeg læste den, der synes jeg også, at han var hård ved araberne, for de er også semiter. Og så sagde han, nej, de afsnit er fjernet, sagde han. Så det er sådan en redigeret udgave af Hitlers Mein Kampf. Og så sagde han noget interessant. Så sagde han, jeg har jo to andre bøger. Den ene, det var Hitlers biografi, der var skrevet af den tyske ambassadør i Bagdad. Den var også oversat til arabisk og var til salg. Og så havde han Sions viseprotokoller på arabisk. Altså det var et falsum, man fandt ud af i Vesten. Det var blevet skrevet af Sarens sikkerhedspoliti for at underminere nogle af de store figurer, der var i revolutionen. Lenin, Trotskij og andre, der havde en jødisk baggrund. Det stemple man som falsum allerede i 20'erne. Men i Egypten kan man købe den dag, det er jo antisemiternes bibel. Og egyptisk tv lavede 28 afsnit under ramadanen med udgangspunkt i Sions viseprotokoller. Og det, jeg synes var interessant ved de der tre bøger, dem, der har oversat dem til arabisk, alle tre oversætter er faktisk kristne araber.
Altså den der antisemitisme, som startede det kristne hus, er der stadigvæk noget af blandt de kristne i den arabiske verden. Og apropos de kristne i den arabiske verden, ham chaufføren, vi kører med, når vi er i Israel, Palæstina, han er kristen palæstinenser. Her forrige gang, vi kørte med ham, der havde han et billede hængende af Putin i bussen. Og så sagde jeg, hvorfor har du sådan en forbryder hængende? Og så sagde han, ham her, det er jo ham, der forsvarer os, de kristne her. Vesten har svigtet os. Han har købt ideen om, at Putin er den, der forsvarer mindretallene og de kristne i Mellemøsten. Men han snakker bare, men han gør ikke noget konkret for at forsvare de kristne, der er presset i Mellemøsten. Men Vesten vil ikke sætte ord på de forfølgelser, der er. Og så har man overladt hele banen til Putin, og det synes jeg er ærgerligt. Men det kristne hus har udviklet sig til at blive et smukt hus. Højt til loftet, plads til den enkeltes frihed, plads til tvivl osv. Og der siger jeg, at det muslimske hus, der er blevet til et håndværkertilbud, kan godt renoveres med inspiration fra den kristne reformation. Der er mange ting, vi godt kan hente derfra og gøre i forhold til at genopbygge det muslimske hus. For muslimerne kalder islam for fredens religion, men islam har de senere år udviklet sig til at blive krigens religion, og det har meget at gøre med, at flertallet af muslimerne, som er fredelige, de er for passive. Og vi kender det alle sammen fra organisationer, foreninger, politiske partier. Dem, der tegner organisationen, forening, det er de mest aktive. Og de mest aktive i den muslimske forening, det er de mest aggressive, det er de mest voldelige. Så jeg har ingen problemer med, at folk er religiøse. Jeg har ingen problemer med, at folk også skilter med deres religion. Min mor er praktiserende muslim. Hun bærer tørklæde. Jeg er imod tørklæde. Jeg mener, det er kvindeundertrykkende, og det fortæller jeg også min mor. Men jeg er ikke tilhænger af, at man går efter den enkelte kvinde, der bærer tørklæde. Og begynder at hade den enkelte kvinde. Men jeg mener, jeg vil gerne holde fast i, at tørklæde som symbol er kvindeundertrykkende. Min mor, hun faster, hun har været i Mekka og så videre. Men min mor er ikke islamist, og det er enormt vigtigt at skelne mellem det at være ortodoks muslim, bogstavtro, og så islamist, og have en politisk dagsorden, en samfundsomvæltende dagsorden. Og det er her, min grænse går. Jeg synes, det er okay, at folk er religiøse. Jeg synes, det er okay, at religionen fylder det offentlige rum. Det, jeg synes, det er okay, det er, når man begynder at overdrive, når man bliver fanatisk, og når man insisterer på, at ens egen religion, ens egne religiøse praksis, de skal have forrang, også i det offentlige rum. Altså jeg tænker, noget af det, jeg kan nævne nogle eksempler. Apropos de eksempler, jeg nævner i Berlingske her, som du læste op. Her for et par år siden, der skrev jeg et indlæg i BT, hvor jeg var i Fields, det store center i København. Og der så jeg to muslimske mænd der ved elevatorerne, ved trapperne, de lå og bad bøn. Og jeg tænkte, hvad skal det til for? Hvorfor gør I det? Min familie er muslimer, både i Palæstina, men også i Syrien. Jeg ved, at dem, der har travlt, dem, der arbejder, dem, der studerer, når man bor dernede, så er man faktisk meget pragmatisk. Jeg kender flere dernede, der samler alle fem bønder og beder, når de kommer hjem om aftenen. Samlet. Det er pragmatisme, som jeg godt kan lide. Hvorfor skal du kaste dig ned midt i det hele på klokkeslæt? Der er ingen, der siger, at man skal gøre det på klokkeslæt. Jeg synes, det er en overdrivelse. Det samme med, Altså, nu nævner jeg nogle af de ting, hvor jeg synes, der går min grænse. Det samme med, vi har jo i Danmark forbudt flerkoneri. Det er jo en del af den islamiske praksis. Man må faktisk godt som mand gifte sig med fire på en gang. Så er der en masse betingelser, der skal være opfyldt. De skal sige ja, de tre andre osv. osv. Men faktum er, at det er ikke ulovligt. Det er en del af den islamiske livsvis. Alligevel har vi været ude at sige, at det vil vi ikke have i Danmark. I Danmark er flerkoneri forbudt, og det synes jeg også er i orden. Så er der nogen, der siger, at det kunne det med religionsfrihed. Så siger jeg, jamen, vi har religionsfrihed, men der er altså også en grænse for religionsfrihed, efter min opfattelse. Og det gælder jo også i forhold til burkaforbud.
Jeg er tilhænger af burkaforbud af forskellige årsager. Dels fordi jeg betragter det som stærkt kvindeundertrykkende, og det er kun, jeg har ikke mødt, jeg har sagt, jeg vil gå ind for burka, hvis jeg ser mænd få i burka. Så er der ligestilling. Men det er kun kvinder, der skal tildække sig. Og oprindeligt havde det noget at gøre med, at kvinderne skulle gemmes væk, man skulle tøjle deres seksuelle drifter. Det er stærkt kvindeundertrykkende, og jeg bryder mig ikke om det. I forhold til Danmark, der siger, at vi bor jo i et samfund, et åbent samfund, hvor vi taler jo, når vi kommunikerer med ansigtet. Og derfor, jeg bryder mig ikke om at kommunikere med en, jeg kan se ansigt på. Jeg mener, at vi skal kunne se vores medborgers ansigt. Og så er der endnu der er mange andre argumenter, men jeg vil lige nævne det sidste argument, det er, en gang imellem er vi nødt til at lovgive for at hjælpe kvinderne. Her for mange år siden, mens jeg læste til Kandpolit, der arbejdede jeg som tolk, og dengang, der var der ikke så mange krav, og der var nogle mænd, der insisterede på, at deres kvinder ikke måtte få dansk undervisning af mandlige lærer. Kvinderne må ikke sidde i lokaler med mandlige medstuderende. Og så gik man ind på et tidspunkt og sagde, jamen hvis hun ikke kommer til dansk undervisning, jamen så er der nogle sanktionsmuligheder. Så kan det jo gå ud over de sociale ydelser osv. Og på den måde, der kunne kvinden sige til manden, jeg er nødt til at deltage i dansk undervisning, ellers får vi ikke sociale ydelser. Og det samme her med burka. Jeg mener, at vi hjælper nogle af de kvinder, der bliver tvunget til det. Jeg ved også godt, at der er nogen, der vælger det selv. Det er især konvertitter, og de plejer ofte overdrevet. Og nogle af dem er bindegale, efter min opfattelse. De er. Og der siger jeg, i forhold til dem, ja, de vælger det selv, men der er altså mange, mange andre, der ikke vælger det selv. Prøv at se de områder, der er blevet befriet af Islamisk Stat. Hvad gør kvinderne først, når Islamisk Stat er væk? De tager burkan af. Jeg har skrevet en bog, der hedder Hanan, om en syrisk kvinde, der nu bor i Vejle. Hun fortalte mig, noget af det, jeg drømte om, da jeg var barn, det er at gå uden tørklæde i modvind, så mit hår kunne flagre. Det kunne jeg ikke derned, ikke fordi mine forældre var så religiøse, men jeg kunne ikke være den eneste i landsbyen, der ikke bare tørklæde som voksen. Min mor, jeg har faktisk billeder af min mor, fra hun begyndte først at bære tørklæde i 1998, efter min far døde. Jeg har billeder af min mor fra Tivoli med solbriller, udslået hår og lårkort. Og når jeg spørger hende i dag, jamen, hvorfor bærer du tørklæde? Fordi der er også nogen, når jeg er kritisk over for tørklæde, så er der nogen, der siger, hvad med din mor? Jeg udfordrer hende jo hele tiden. Så spørger jeg hende, hvorfor bærer du tørklæde? Så siger min mor, det står i Koranen. Så siger hun, du kan jo ikke læse. Hun er analfabet. Det er ikke fordi, jeg er sikker på, at hvis hun har fået lov af sine forældre til at gå i skole, så har hun fået en høj uddannelse. Men hun måtte ikke som pige. Og der siger jeg, hvorfor stod det ikke i Koranen de første 50 år i dit liv? Hvorfor lige nu? Og det har noget at gøre, at min mor kommer i en kvindeklub. Korsgade. Hun var faktisk den sidste kvinde, der ikke bare tørklæde. Og så hun begyndte at bære tørklæde. Det samme med, Hanan. Noget af det første, hun gjorde, da hun kom til Danmark, der tog hun tørklæde af. Og det kan hun gøre i Danmark, for hun har hverken en far, hun er blevet skilt fra sin mand, hun har ikke en storebror, der er ikke mandlig social kontrol på hende. Men det, hun oplever nu, det er de andre kvinder, der bor i området, der begynder at genere hende, fordi hun gør noget anderledes end dem, der bor i ghettoområdet. Så jeg mener, i forhold til kvinder, der bliver tvunget til at bære burka, der kan hun sige til manden, loven siger, at jeg må ikke bære burka, og derfor kan hun henvise til lovgivningen. I forhold til det med, at der er nogen, der vælger det selv. Altså, vi har faktisk et eksempel med 24-årsreglen. For mange år siden, der havde vi et stort problem med tvangsægteskaber. Og der lavede vi 24-årsreglen, der gik ud på, man kunne godt gifte sig, men man kunne ikke familiesammenføre ens ægtefælle fra hjemlandet, før man fulgte 24 år.
Og det gav pigerne mulighed for at blive uddannet. Og det kan vi også se på statistikken i dag. Mange piger med en indvandrerbaggrund får faktisk nogle uddannelser. Og der er mange, der henviser til, at det har noget med 24-årsreglen at gøre. Men det vil sige, for at beskytte nogle få piger, der blev tvunget til ægteskaber, tvangsægteskaber, der kom vi faktisk til at genere mange tusind danskere, der ikke har noget med tvangsægteskaber. Almindelige danskere, der tog til USA og blev forelsket en amerikaner og gerne ville have med, de måtte heller ikke, fordi når vi laver lovgivning, så skal den være objektiv, så skal den gælde alle. Vi kom faktisk til at genere flere for at beskytte de få, som vi mente blev udsat for tvang. Og jeg ved godt, der er nogen, der siger, der er nogen, der vælger det selv. Ja, det kan godt være, at der er nogen, der vælger det selv, men det vi gør, det, vi gør det af hensyn til, til dem, der ikke vælger det selv, men som bliver tvunget til det. Der var lige her. Så generelt synes jeg, det er helt fint, at der skal være plads til tro og religion og det religiøse, og jeg er ikke religions og angst og så videre, men der må være en grænse, og det er ved fanatisme, og det er der, når det bliver politisk, og det er der, når man begynder at overdrive. Der mener jeg, der skal der være en grænse, og det er det, vi også har forsøgt at gøre lovgivningsmæssigt. Altså en af de lov, som jeg har været med til, som jeg faktisk ikke har det så godt med, det er imamloven. Imamloven, der går ud på, at tidligere der var det sådan, at hvis man opfordrer til vold, så kunne man blive retsforfulgt. Men da de der tv-udsendelser blev vist på TV2, der så vi, at der var nogen, der opfordrede til, ikke til vold, men til ulovligheder. Og der spurgte vi så juristerne, kan vi ikke komme efter dem? Nej, ikke efter gældende lovgivning. Og derfor blev loven strammet sådan, så hvis du opfordrer til flere koneri, til ægteskab med mindreårige, så kan man faktisk også komme efter dig, og ikke kun den, der begår handling. Det er det, der er, man kalder for imamloven. Udover at vi har lavet en liste over udenlandske hadprædikanter, og siger, jamen der er nogen, der ikke er velkommen til Danmark. Når de kommer her, så skaber det splid og splittelse og forstyrrer den offentlige orden. Og det, der nogle gange undrer mig ved de danske moskéer, det er, eksempelvis islamisk trossamfund, de har det nogle gange med at invitere de største idioter i verden. Nogen, der går ind for stening, nogen, der går ind for, man står konen. Jeg kan give dem en liste over virkelig fredelige muslimske prædikanter, der prædiker integration, fred og fordragelighed. Hvorfor er det ikke dem, man inviterer? Hvorfor er det altid nogen, der opfordrer til det ene og det andet, som er primitiv? Man har mulighed for, altså når jeg kommer rundt i verden, der møder jeg faktisk muslimske teologer, og jeg tænker, hvorfor har vi ikke sådan nogen i Danmark? Men det er jo ikke dem, man inviterer, når man inviterer. Og derfor har vi lavet en liste, der hedder, jamen hvis du er hadprædikant, så er du ikke velkommen til Danmark. Og så er der nogen, der siger, det går ud over ytringsfrihed, og der siger, det er et af de områder, hvor jeg siger, men det er jo ikke nok at stå på sidelinjen og ride på den høje hest. Som beslutningstager og lovgiver, der skal man føre hesten igennem et meget vanskeligt terræn. Tak.